tror, løbebukser er kendetegnet ved deres gode kvalitet og pasform. De er tilpasset til kvindekroppen, og derudover findes de i mange flotte og feminine farver. Løbebuksen har utrolig mange flotte detaljer, logoer, syninger og reflekser. På grund af løbebuksernes gode pasform kan de bruges til mange forskellige aktiviteter, som fitness, yoga og løb.